I skal ikke smide jeres blomster her. Jo, men min mors urne er altså lige sat ned. Ikke der. Det der, det er en græsplæne. Jeg står foran perleporten. Jeg er tryg. Min eneste sorg og bekymring er jer. Så derfor er mit sidste ønske, at I to kan gå Caminoen sammen. Jeg ved ikke, måske er der en kortere rute hen over en weekend, som... Buen Camino. 260 kilometer, de der gummisko. Caminoen oplyser og ophøjer den vandrende op i røven fuldtid. Ej, der skaldyr smager bare helt fantastisk. Der er satme ikke mange skalddyr i den her supdags. I think you're wearing the wrong shoes for the Camino. Oh, you think so? Hei. Hej. Jeg skulle ha gått den sammen med kjæresten min, men sånn ble det ikke. Kom med noget toiletpapir! Ja. You have a good speed today. You want to join me? That would No, thanks. Du er ikke lykkelig, Gitte. Du tør ikke store følelser. Hvad siger du? Jeg tror ikke, du kan lide modvind, Gitte. Au! Modtag! Ja! Hey! Buen Camino! Nogle gange må man gå rigtig langt, for så mødes med halvvejen.